alle sammen. I dag der skal vi spille Fortnite med min ven William, hvor det er vi den der har flest kills vinder i et game. Vi er stadig sådan på hold, men vi er imod hinanden. Det er lidt svært at forklare, men Hold on. vi kan endelig se, hvem er den bedste. Skriv i kommentarer, hvem I tror, der vinder. Mig. Hvad? Næh, det kunne jeg aldrig finde ud af. Det kunne jeg aldrig finde ud af. Vel? Næh. Nå, hvad? Det er, at du skal have noget tøj over. Du har ikke noget tøj på, altså. Okay, undskyld. Jeg ved godt, du har et våben. Undskyld. Ja, undskyld. For kanskylder. Ej, jeg ved ikke helt, hvad der er. Feel like I'm Scooby. You brought my life as a movie. You was not. I feel like I'm Scooby. Kender I den? Det er XXX Tentacion og Juice WRLD, der har lavet den. Den hedder Scooby. Er klar, William, til det? Jeg skulle ikke rende efter mig. Det må man da gerne. Nej, men... Det må man gerne. Okay. Ja, han blev så sur, hvis det er, man gør noget. Ej, lad det, jeg mener. Jeg vil lande. Ej, jeg lander faktisk der. Jeg tror faktisk, jeg lander der. Jeg ved ikke, der er lidt der. Jeg ved ikke, jeg tror bare, jeg lander sådan her. Hvad er det, nu står? Lander ikke. Jeg lander her, jo. Ja, det der, det var... Tak, jeg elsker dig, virkelig. Jeg lander her. Så irriterende med Fuck, der er sgu da en Darth Vader, eller hvem fanden det er. Der er et spøgelse! Der er et spøgelse, der kan gå igennem vægge og rundt, Willy! Vidste du det? Det er sgu da uhyggeligt. Fuck, hvor creepy. der ikke er krig, jeg har bare haft det. Det kan du ikke mene. Slår ham. Altså, jeg er ikke særlig meget imod, at der er en spøgelse, der går rundt her. Ja. Slet ikke imod dig. Jeg går et spøgelse rundt her. Slet ikke. Det kunne jeg slet ikke. Det er så creepy det egentlig nu. Willy, jeg har dem der man kan kaste en med. Jeg ved. Hvor er de dumme test? I det mindste vinder jeg stadig. Er I enig med, at jeg vinder altså? Jeg skal jo kæmpe dig. Jamen du, prøver jeg skulle lige over at have den opgraderet. Det har jeg allerede lavet for. Så går jeg bare derover. Jeg skal over det. Nej, jeg skal derover. Det var ham der.
Vi har en aftale med at godt mod. Det er lidt dejligt sådan også. Jeg skal over i Ruined Wheels. Nej, vi står på Wheels nu. Jeg skal ikke. Men der er jo ikke nogen mennesker. Lille, man må gerne jo. Du må også gå over til mig. Yes, ja. Man må ikke. Ja, nu har jeg også 2 kills, du. Det må man. Fordi jeg er træt af, at du skal lave alle reglerne. Okay, så må du bare heller gå til mig. Jeg har lige dræbt en. Ej, det er helt sygt. Det er ren held. Ej, det er det ikke. Det er ren skills. Det er ren skill. Så, nu har jeg 4 kills. Ah, kom. Nej, jeg dræbte den med. Jeg har kun dræbt 4, jeg tror jeg har dræbt 6. Så fandt jeg lige en til. Så nu har jeg 5 kills, og nu kommer der en dumme herovre til mig. Det er det sådan set ikke.
Der er spøgelsen! Der er spøgelsen! Prøv at se! Og så forsvinder han bare. Hvis jeg dør, så har jeg jo det. Jeg tænker, jeg kommer bare lige direkte over, så snapper jeg det. Det er også for 60 døgnet. Og Vidik, du skal også gøre alt det, som jeg gør for at redde mig, ikke om? Ja, prøv at se, nu kommer jeg til, du. Hvordan ser hun ud foran egentlig? Men der sker ingenting. Der sker ikke noget, hvis du skruer. Og hvis du slukker min højtaler, bare tryk på knappen deroppe. Nej. Den der. Der er 21 ved. 21 ved. Kaster bare sådan noget efter dem. Blå. Jeg skulle da lige dræbt 2, men så får jeg kun 1 kill. Stop. Jeg har aldrig hørt
har 5. Ej, hvordan skal jeg nå det? Flot lavet, Billy. Jeg har 10 kills, du har 6. Der er 7 mennesker tilbage. Det kunne da egentlig være sjovt, hvis vi vandt det her. Kunne det ikke? Fuck, jeg må 2 spillere, men de begge bruger til deres spillere. Nej, jeg må ikke komme jo. Jo, jeg skal nok. Så dræbte jeg ham der. Lille? Nej. Dræbte lige en til. Nu har jeg vist... Ja, nu har jeg 12 kills. Hvad? Jo, jeg gør. William, stop nu! Så, det var så lidt. Billy, hvis du gør det, ikke? Og jeg blev så... Billy, jeg er så træt, at du er sådan der. William. Jeg er så træt af det. Dig, der dræbte mig. Jeg er simpelthen så træt af det.
Jamen det er altså